Nå. Vil du hælde noget kaffe op? Det vil jeg gerne. Så kan jeg lige tale lidt i mellemtiden. God aften. Nej, det er det jo slet ikke. Det er afhængig af selvfølgelig, hvordan man ser det, men lad os blive stof. Hej internettet. Velkommen til. Jeg hedder Anton, og min far har lige spildt kaffe over sig selv. Skal du fikse det? Kun på bordet. Kun på bordet. Godt. Så tager jeg lige noget køkkenrulle til dig. Vi sidder her og laver en form for part 2 af en video, som aldrig nogensinde ser dagens lys. Fordi at i går, der sad min søde far og jeg og hørte The Life of Pablo. Det var en førstegangs oplevelse for dig. Ja. Og det gik i vasken, fordi at lyden den gik i stykker. Jeg kan ikke forklare, hvad der skete helt præcist, udover at selve MP3-filerne var gået i stykker, da jeg prøvede at lægge dem ind i redigeringsprogrammet. Desværre blev det aldrig til noget. Og så tænkte jeg, du havde en lidt skarp bagkant lige med, at du skal til Italien her senere i dag. Det er rigtigt, ja. Så jeg var sådan, jeg havde egentlig lidt kaldt det her projekt og sagt, at det ikke skulle blive til noget. Men nu gør vi laver vi en form for kompromis, har jeg lyst til at sige. Og jeg skal i stedet for i dag høre Kids See Ghosts, som er lidt kortere plade. Og så håber jeg på, at vi når det. Det kan ingen simpelthen have noget imod, at vi går fra 20 til 7 tracks. Ja, men... Ja, Kids See Ghosts, det er jo et projekt, at Kanye West har lavet sammen med sin faste samarbejdspartner Kid Cudi, som jeg også fortalte om i går. Vores ven fra Don't Look Up, lige nøjagtigt. Den her plade kommer ud i en periode, hvor at Kanye har været på sådan en form for streak, sådan en manisk streak, hvor han har lavet 4 albums på sådan der par måneder. Han har lavet så album. Hvis han var unhinged på Life of Pablo, ja, han så var det bare et forsyn for what was to come. Ja, han er på en anden måde unhinged den gang. Han er mere produktiv unhinged i den her tid her. Han lavede en plade han producerede en plade til Pusha T, der hedder Daytona. Den kender du måske. Så lavede han en plade til Teyana Taylor. Han producerede en plade helt til hende også. Så lavede han den plade, der hedder Yay. Og så lavede han den her plade, der Kids See Ghost. Alle de her plader kommer ud på et par måneder. Jeg har lyst til at sige halvanden måned eller sådan noget. Altså, det gik meget stærkt. Så det var fedt at være Kanye West-fan den periode. Det var proppen ligesom. Ja. Proppen ligesom af. Det var Kanye Ketchup-effekt. Ja, lige præcis. Ja. Det kan man godt sige. Og det her er en af de mere sådan, specielle af udgivelserne. Både fordi, at det er med Kid Cudi, og Kanye har ikke lavet et samarbejde med en anden sådan, artist, udover da han lavede det med Jay-Z på Watch the Throne i 2011. Og fordi, at alle de der album der var alle sammen 7 tracks lange. Altså dem alle sammen. Det var sådan et koncept, han havde. En idé, han havde. Alle de her plader, han skulle lave, var kun 7 tracks lange. Også selvom, at Pusha T godt ville have flere numre på. Det blev 7 tracks, fordi det var det Kanye, der lavede. Sådan var det. Sådan også sonisk, den her plade. Meget, meget anderledes, end meget af det, Kanye havde lavet før. Der er mange mere sådan elementer af rockmusik. Mm. Sådan, altså jeg synes jo, den her plade er en af hans bedste, for det første. Hvis det ikke er hans bedste. Og den er meget sådan cutting edge i sin lydsid. Mm. Og jeg synes, det er virkelig, virkelig, virkelig en stærk plade. Meget undervurderet plade. Den har ikke sådan været særlig populær. Men det er selvfølgelig, det er selvfølgelig irriterende at sidde og sige, meget præsentøst. Men jeg synes, den er virkelig undervurderet. Ja, i går, det skal vi måske bare lige hurtigt lave et form for recap af, hvad der skete i går. I forhold til din oplevelse med The Life of Pablo. Vil du sætte nogle ord på det? Jamen, det var jo sådan en tour de force ud i sådan Kanyes navlepillende selvterapeutiske univers. Og som jeg indledte i går med vores video med at sige, så er jeg jo sådan på ingen måde Kanye-connoisseur, men er mere cherrypicking på nogle af hans numre. Jeg er ikke ubekendt på nogen måde med hans ting. Og jeg vil sige, jeg har jo aldrig hørt Life of Pablo i sin helhed. Sådan er min tilgang til musikken ikke. Jeg har jo sådan enkelte nedslag, vi snakker om. Nogle af de allertidligste udgivelser, det ligger vel helt tilbage 20 år siden, tænker jeg, med Through the Wire. Ja, er den fra 2-3 stykker? Den er fra 4, tror jeg. Er fra 4? Okay. Ja, så snart 20 år siden, ikke? Ja, ja. Og sådan har jeg jo lavet nedslag gennem tiden, og der på min playlist, der har der indimellem fundet Kanye Tracks vej, som har været sådan virkelig gennemspillet. Mm-hmm. Altså, og jeg synes, det var ikke behageligt alt sammen. Nej. Alle 20 tracks, vi hørte i går. Nej. Jeg tror, vores recap, du spurgte mig til sidst, hvad var mit ekstrakt fra det? Og jeg tænker, hvis jeg kommer afsted med 5 gode nyopdagelser, så er det vel toppen. Men det er vel ikke helt dårligt. Jeg kan fortælle, du var glad for No More Parties in L.A. Ja. Den havde jeg lidt regnet med, at du godt ville kunne lide. Ja. Og så kunne du også godt lide 30 Hours, ikke? Jo. Og vi hørte den igen her til morgen. Vi hørte den her til morgen. Ja. Og så var der Real Friends, den kunne du også meget godt lide. Mm. Og St. Pablo, den sidste. Ja, det var super fedt nummer. Ja.
Også Fate var du glad for af en eller anden grund. Det forstår jeg ikke helt. Nej. Det havde jeg ikke oddset på. Og så Ultralight Beam synes du også var meget fed, ikke? Det er sådan en god fem tracks, ikke? Ja. En god håndfuld. Jeg tror og så er der jo, synes så er der Famous var meget fed. Så er der jo en 14-16 stykker. Ja. Ind imellem, som jeg synes var til tider jo gjorde en lille smule ondt i ørerne. Ja. Og var jo dekonstrueret Kanye, du ved, ja, on the loose. Ja. Ja. Ja, og det er jo lidt ærgerligt, at fucking det er gået tabt eller fordi det var jo ret sjovt, synes jeg, også bare at se, eller sådan, du ved, der var noget sådan sjovt i at sidde og for eksempel høre en sang som Freestyle 4, som er jo en meget, meget sådan eksplicit sang med sin far og sådan noget. Det var meget, meget sjovt, synes jeg. Ja, jeg fik jo helt røde ører. Ja, ja. Ej, det får jeg fandme aldrig at se. Så det kan vi jo bare sidde og tale op her. Det er fint. Og, ja, og jeg synes jo, det er mega, for det er sådan meget mærkelig plader, og det er sådan en af de mere sådan spøjs øjeblikke i Kanye's diskografi, så jeg er bare ked af, at det ligesom aldrig rigtig flasket sig. Men sådan er det jo. Men måske kan du også bare lige sådan kort redegøre for, det taler vi om, hvad du sådan ellers hører, hvis du ikke hører Kanye West, fordi at, jeg har også skrevet lidt om det på internettet. Men hvad går du og lytter til? Jamen, jeg tror, jeg er sådan rimelig mainstream med enkelte nedslag. Hvis man kigger på min det der allesteds nærværende Spotify Wrapped for 2020 og 2021, så er det sådan en god blanding af gamle soul-klassikere. Jeg har igennem en del år snart nu hørt en del Arti Arti, og han har både i 20 og 21 været min mest lyttede kunstner. Jeg hørte hvordan er det? Vilde dage, er det fra i år eller fra sidste år? Vilde dage er fra 18. Det er fra 18, okay. Den hørte jeg helt vildt meget i 20. Ja. Man må godt, når man er så gammel som mig, så må man godt komme, du ved, 2 år forsinket. Det må man gerne. Og opdage det. Det er helt legitimt. Jamen så har du jo, altså jeg vil sige meget af det her, jeg er jo begunstiget af, at Anton laver de her ting her, og jeg er jo ikke subscriber, men ser jo mange af de ting, som du udgiver, og det bliver jo filtreret igennem dine øjne og dine ører, og den måde, du så sådan distillerer det for dine lyttere og også for mig, det gør jo, at jeg fatter interesse for forskellige ting, og det gør så sådan en som Little Sim, som jeg jo sikkert aldrig havde opdaget før, har været mit tredje mest lyttede nummer fra pladen Introvert. Det track, der hedder Introvert, synes jeg er jo fuldstændig formidabel. Altså, ja, altså pladen hedder Sometimes I Might Be Introvert. Det er det rigtigt. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja. Og så det der track, der hedder Introvert. Ja. Og der er så mange rigtig andre, andre gode tracks på den, på, den, på den plade. Hvad er noget andet, du er blevet introduceret til igennem mit jeg har content? Hørt, for det er en 5-6 år, hørte jeg jo helt vildt meget To Pimp a Butterfly. Men hvad med noget, som er igennem content på YouTube? Hvad er noget, du er blevet introduceret til der, udover Little Sims? Du fisker. Det behøver ikke være én ting. Freddie Gibbs. Hvad tænker du på noget specifikt? Nej, overhovedet ikke. Det kunne godt være, at du havde lige noget. Nej. Jo, hvad hedder han nu? Ham, som havde lavet også et samarbejde med Kanye på, hvad fanden hedder han nu? Coveret er sådan gult, og han er sådan ret, han er sammen med August Green i den, i den kaliber der, August Green. Common for helvede, ja. Og den blade, og det jeg tror, du ville kalde det gammelmandsrap. Det er gammelmandsrap, det er helt klart at sige. Jeg synes, August Green sådan, og Common, synes jeg er mega fedt. Altså. Og der er jo, der er Common og Kanye har et nummer der, som er sådan, det har sådan lidt en live vibe over sig. Jeg kan ikke huske, hvad nummeret hedder. Kanye er jo meget sådan inspireret af Common. Han er også fra Chicago og sådan noget. Okay. Så der er noget sådan der går igen. Ja. Ja. Og så har jeg jo hørt, altså, det mest lyttede nummer i år. Altså, det er jo ligesom alle andre. Silk Sonic har jeg jo hørt helt crazy meget. Her sidste år, Smoking Out the Window, og i sommer hørte jeg jo meget Leave the Door Open og sådan noget, ikke? Så mere elitær er jeg faktisk ikke. Nej. Jeg synes også, det er nogle gode ting, du nævner der. Kids See Ghosts, det er ligesom både navnet på bandet, der er Kanye West og Kid Cudi, men også navnet på pladen, som de er udgivet i fællesskab. Ikke? Og vi starter bare ud med første nummer, der hedder... jeg skal bare lige sige, det hele den her, det hele der setup er jo dybt inspireret af det show, der hedder Turning the Table, som I kan gå ind og finde ind på YouTube. Det er to kanadiske fyre, en søn og hans far, hvor de laver lidt det samme, som vi laver nu i virkeligheden. Bare lige for lige at, du ved, give credit where credit is due. Så skud til dem, i tilfælde af, at de ser med, det gør det nok ikke. Men ja, skud til dem. Og lad os hoppe ind i det her Feel the Love første nummer. Det er det, som er Pusha T, ham kender du. Ham kan godt lide, ikke? Kan det? Pusha T? Okay, jeg troede, du vidste, hvem det var.
Okay. Whatever. vi kører Feel the Love. Det er, og det er noget helt andet end The Life of Pablo, det her. Det er meget mere bombastisk og meget mere sådan voldsomt. Mm-hmm. Det er ikke lige så, der er nogle af de der Life of Pablo momenter, hvor det var sådan lidt smukt og sådan lidt fint og sådan harmonier. Alt muligt. Det her, det er meget mere smadret. Oh fucking ja. No. Det er lidt rocket i det, noget af det. Lad os prøve at høre. Feel the Love. We not worried about no other niggas. We the mother niggas. You bust down a rollie, I bust down a brick. Then I flood a nigga. She like them bottles with bubbles in it. Buy her Loewe and other linen. Why would I wait when there's other women? Hoping that I play a song. Love to fuck the trap music. Dope money just came along. What a chorus! Acts to be love. Acts to be love. Ba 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 ba. Root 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 root. Så vi skulle da i gang. Altså. Ja, det er det. Jeg elsker det her nummer. Det er så grineren. Åh ja. Feel the Love. Ja, det er jo ikke det, sådan teksten, eller titlen på sangen, den står jo i sådan skærende kontrast til hele sådan viben omkring den der sang der. Der er jo alt andet end kærlighed. Der er jo altså vokale machine guns, og ja. Og så synes jeg, at hvis jeg skal sige én ting om det, så er det jo sådan halvanden minut i, altså i et inferno, og så er det, der hedder, det der er bridgen i det, hvor han sidder og kalder koret, som så aldrig kommer. Nej, hvor er det chorus, hvor omkvædet? Og så kommer omkvædet. I just feel the love. Nå, okay, jeg tror det var chorus, jeg tror det var kor. Yeah. Så kan du bare se, choir. Hvor klog man er. Ja, yeah, whatever. Og der har man jo så lige en lille stepping stone af Lise, mellem alt det der kaos der, yeah. Ikke? Altså, hvor man får en lille smule fred. Yeah. For det er der sgu ikke meget af der. Der er ikke meget, I'm not feeling the love. Okay, fair nok. Altså, det er i hvert fald en rimelig hårdslående kærlighed. Jeg synes, det er et fucking fantastisk nummer. Men det er da fedt, det er da fedt beat, altså. Ja, ja. Sådan, nærmest sådan marcherende, ikke? Som man kan forestille sådan der en flok soldater, som marcherer til det her nummer. Jo, jo. Jo, det er rigtigt. Det er meget distinkt, hårdt anslag, ikke? Ja. Men det er også ret lidt, altså sådan der mindfuck moment, ikke? Fordi man sådan, kommer det her sådan lidt koldt blod i vers fra Pusha T, og så lige pludselig kommer Kanye bare ind, bla, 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 du ved, altså. Jeg synes, det er en fed sådan overraskelse. Og igen, hvis man skal sige, i går snakkede vi jo også om teknik og sådan noget, ikke? Ja. På, hvad var det for det nummer, hvor det var, hvor han var sammen med Kendrick? No More Parties in L.A. No More Parties in L.A., ja. Og her er der jo også lidt teknik i det. Altså alt det der rambling med de der ord, der så kommer ud, er jo sikkert skrevet og rappet på den måde, som det kommer ud, ikke? Jo. Jeg tænker ikke, det er sådan helt freestyle. Nej, det ved jeg sgu ikke. Det kan godt være. Ej, det er nok meningen, han skal lægge de der ad-libs. Og nu ringer jeg fandme Maria Bo. Den tager jeg lige. To sekunder. Ja, okay, fint nok. Det var lige et lommeopkald fra Maria Bo. Ja, Feel the Love. Griner nummer. Hvad er det næste? Det hedder Fire. Kom her. All your shit talking, act like you knew you didn't fail, only to know how I feel, and only if you knew how I felt. It's so many days I prayed to God, all this pain I couldn't seem to find a way. Tell her you can't fuck your cousin, huh? This is the package you order, huh? Beautiful man, this one is hard to find. Heaven lift me up. Det var Fire. Ja. Ja, lidt kort track. Men det er også det, igen i forhold til det der med det sådan lidt marcherende tempo. Det her, den her sang har lidt samme kvalitet, synes jeg. Det er det. Hvad tænker du om det?
Ja, du sagde sådan piu piu, og det minder jo sådan lidt om et intergalaktisk video, sådan arkadespil, noget af underlægningen ja. Til det. Ja. Ikke så meget, synes jeg. Okay. Det taler ikke sådan rigtigt. Så jeg kiggede lidt på Kid Cuds outro dernede. Mm-hmm. Ja, ja. Vi talte om i går også, at Kid Cudi stod de der nynne vokaler. De er sådan i høj kurs, ikke? Generelt i hiphoppens verden. Så han smider også nogle af dem her, ikke? Det gør han. Ja, okay, men det er altså et lille kortere track. Men jeg kan rigtig godt lide det der beat, og så den der sådan, en lille, en eller anden form for blæseinstrument, fløjte. Ja, der er sådan ligesom nogle træ, det er ligesom træinstrumenter i starten, ja, altså sådan lidt træblæsere. Ja, lige præcis. Ja, det gør det. Meget pænt, synes jeg. I måske sådan, den der meget sådan der, den der kontrasten er fed, ikke? Fordi vi har det der meget sådan, netop sådan marcherende beat, og sådan der. Den der sådan. Men de er ikke sådan, 100% sådan rene, de har jo været igennem et eller andet, tænker jeg. Ja, ja, sikkert. Forandring af en eller anden teknik. Men det lyder faktisk lidt som nogle fagotter og nogle sådan noget klarinetter og sådan noget, ikke? Mm, ja, lige præcis. Ja. Kommer Fourth Dimension, som også er et af mine favoritter. Mm. Og Louis Prima er samlet på den her. Og det er sådan en gammel julesang. Okay. What is Santa bringing? Så det er jo en julesang, den her. Det passer jo meget fint, al den stund, at det er på fjerde juledag, ikke? Jo, præcis. Selvom vi lige har båret adventskransen ud, ikke? Ja, lad os høre den. Ja, det skal fed. Så er vi i 30'erne. Det er 20'erne, 20'erne måske næsten. Ja, sådan noget der. What is Santa bringing? Is it reversed? It feels so good it should cost. Brought an alligator, I ain't talking Lacoste. Made me say, she said I'm in the wrong hole, I said I'm lost. She said I'm going too fast, I'm exhausted. Won't fit in a sentence, if I get locked up, I won't finish the sentence. I won't finish the sentence. Yeah, no, han ikke lige er færdig godt. Getting loose while I'm rolling through, see me roll out. Watch you surf with the coast and I'm spinning. I got plenty of adventures for the evening. We go journey, we all live in sin. Can see ghosts off the ropes, Ric Flair on your beards. Now this the theme song, this the theme song. Now put the beams on, get your dream on. Just do that and then let the music do something and then do that again. That'd be enough for a record. I mean, you only want 2.5 minutes if you can get it, you know. 2.5 minutes. Fourth Dimension. Ja. Fik vi der. Ja, det var jo meget julet. Ja, jeg ved sgu ikke, om det var. Men det er jo men fedt, jeg synes, fedt sample, ikke? Altså. Jo, super fedt. Og det var den overgang fra, at det var sådan helt 100% sådan, at det kunne jo være sådan, det kunne være Steamboat Willie, som var forgænger til Mickey Mouse, som stod på en, du ved, spillede bas på, med Sorte Per i hælen, eller et eller andet, ikke? Ja. Det var totalt sådan sen-tyver jazz, traditionelt. Altså Kanye har jo samlet mange ting, men jeg har vågt påstå, at det her det er måske noget af det mest obskure, han har samlet, eller sådan noget af det mest specifikke, han har samlet. Jeg synes, det er mega godt lavet. Jeg synes, Kanye's vers er sjovt. Altså, apropos, vi talte om i går, at The Life of Pablo nogle gange var det meget sådan eksplicit. Det her jo også, det her vers handler også om sex, men det handler sådan om sex på en eller anden måde, hvor at han beskriver det som en eller anden sådan anden dimension, eller sådan et eller andet, hvilket er mega griner, og nogle af de her linjer er virkelig sjove, ikke? Might need an intervention for this new dimension. Det er vildt godt. Jeg synes, det her er et af de bedste numre på pladen. Det er helt vildt godt beat, først og fremmest. Mega sådan godt fundet på. Og så bare en god vers fra Cudi og Kanye. Det er igen sådan rimelig kort, men det tager også meget godt ind i den her lille outro her, ikke? Hvor der er en, der siger eller andet. Du skal bare lige have 2,5 minutter, 3 minutter max. Det er rigeligt til en sang, helt, ikke? Det bliver sådan helt meta-agtigt. Ja, ja, fuldstændig. Og det sådan, og siger meget om sådan, du ved, hele Kanyes mindset i den her periode, fordi han har lavet de her vildt korte plader. Og de her, nogle af de her sange også relativt korte, ikke? Det synes jeg er sådan, det er en fin lille sådan der ting at komme ind. Mm. Det passer sig som sammen med det hele, ikke? Nu kan jeg se, at vi skal lige skifte batterier på optageren, og vi skal også skifte den her, så det passer fint. Så er der lige en kort pause. Er det kun mig, der kan høre motorsavs? Ja, men jeg kan også godt høre det. Der er nogen, der bliver skåret stykker ude i baghaven. Sindssygt dårlig timing, må jeg bare sige. Også hvis de bare lød ved med at skrige samtidig, ikke? Så var der kun motorsavn. Ja, det er tændt. Splat op på ruden. Nej, sådan til at vaske vinduer. Ja. Ah, kan ikke. Nå, nu skal vi høre næste nummer, som er Free. Mm-hmm. Ghost Town Part 2. Kender du den, der hedder Ghost Town? Gør jeg.
Det er sådan et spørgsmål, jeg vil stille dig. To see if I still free bleed. Jo. Nothing hurts anymore. Jo. Ja, den kan du godt. Det er part 2, den her. Den kan jeg godt huske. Ja. Ja, hvad for en plade ligger den på? Den er fra Yay, som er den plade, der kom altså en uge eller to før den her. Det er lang tid, hva'? En lang tid holdt pause i 2 uger. Ja. Kommer bare 2 lige bagefter. Nå, det var en stille periode. Ja. Det er virkelig at tage den lyd der. Jeg håber ikke, man kan høre det for meget. Fuck, okay. Nå, vi må lige... ja, det er sådan det. Derfor, at det jeg vil sige med det var sådan... Altså, Yay og den her blade sådan lidt, hænger lidt sammen også. Sådan tematisk, også sonisk en lille smule. Mm. Og den der Ghost Town har også nogle rock-elementer. Og det har den her i særdeleshed også. Også noget, som resten af pladen også arbejder lidt med, ikke? Den er fucking fed, den her sang. Meget, meget, meget undervurderet, synes jeg. Lad os prøve at høre den. Den er crazy. May I say something to you to give you a true knowledge of yourself and life? Man in the full knowledge of environment. I don't feel pain anymore. Guess what, baby? I feel free. I'm so complete in the mood. Guess what, baby? I feel free. You should quit your job to this. That a politic. Ooh, one day they hate you, next day they love you. I don't feel pain anymore. Guess what, babe? I am free. I I feel free. Det var ham der med motorsaven, der stod derude. Ja. Det er sådan rock-symfonisk. Ja. Ikke? Ja. Altså, det, hvis de nu growlede til det der, det ville faktisk ikke være mærkeligt, hvis de growlede til musikken der. Nej. Hvad tænker du om noget? Det var ikke forfærdeligt. Altså, nej. Det synes jeg ikke. Godt beat, fed tromme. Ja. Fed trumning, fed omgang trommer. Fedt trommespil. Fedt trommespil. Trumning. Okay. Trumning. Det var sådan rigtigt, at det var jo sådan mere rock and roll, end det var mere heavy metal, end det var rap det der, ikke? Jo. Ja. Så synes vi er fede, de der... altså, så har vi jo... Det er symfonisk, symfonisk lyd, ikke? Sådan, hans vokal er bare sådan der lagt i lag. Free, du ved, det der. Sådan, det, er sådan, det bliver sådan helt vildt stort, og den der lyd, der bliver meget sådan in your face. Altså, jeg synes, det er et magnificent nummer der. Jeg synes, det er et af de bedste Kanye-nummer, der nogensinde har lavet. Altså, jeg elsker det her, den her sang. Nu skal vi også lidt ned i gear igen. Det er måske meget godt. Kommer Reborn. I'm so reborn. I'm moving forward. Keep moving forward. Keep moving forward. Very rarely do you catch me out. Y'all done specially invited guests me out. Y'all been telling jokes that's gonna stress me out. I was off the chain, I was often drained, I was off the meds, I was called insane. What an awesome thing, engulfed the shame. All of you Mario, it's all a game. I'm so reborn. I'm moving forward. I had my issues. Ain't that much I could do. Peace is something that starts with me. With me. Had so much in my mind. I didn't know where to go. Come a long way from the heart to me. Help me feeling all so low. I'm moving forward. Keep moving forward. Keep moving forward. Ain't no stress on me, Lord. Which way do I go? I'm so reborn. Which way do I go? Keep moving forward. I'm so reborn. I'm moving forward. Keep moving forward. Keep moving forward. Reborn. Ja, det var i hvert fald en
en info til Gud, at han behøver ikke bekymre sig om Kid Cudi. He was good, he was moving forward. Han var på vej mod Gud, ikke? Ja. Og både Aarhus og... Ja. Ja. Meget pænt nummer, ikke? Jo. Ja. Også lidt kedeligt, altså. Synes du, det er lidt kedeligt? Nej, det er fandme lidt kedeligt. Nå, okay. Et langt... altså, vi får jo ligesom... we get the idea, at Kid Cudi, he's moving forward. Ja. Det har vi, det forstod vi ret tidligt, ikke? Ja. Der er også meget Kid Cudi på den her sang. Ja. Forhold til, der er ikke så meget Kanye på den. Mm. Jeg synes, det er et dejligt nummer. Jeg synes også, det er rigtig gode sådan der vers fra både Cudi og Kanye. Kanye har jo... Det var lige den her periode, hvor Christian havde, hvor han havde den der MAGA hat på. Kan du huske det? Hvor han var embedded med ham og Trump, det var like this. Ja, ja. Ja, det var ikke rart at det se på. Det var fandme ikke godt, nej. Nej. Altså... Det var nærmest... altså, det var jo... altså... spekulativt fra begge de herres side, ikke? Jo. Altså... Jo. Ja. Og det var jo også... Så har vi været, da vi... Vi var før... Ja. Er vi i præsidentperioden? Ja. Ja. Og han fik også en manisk episode... og blev indlagt og sådan noget, Kanye. Og det er også det, han taler om her, ikke? Altså, I was off the chain, I was often drained, I was off the meds, I was called insane. What a awesome thing, engulfed in shame, og sådan noget der, ikke? Altså, det er meget sådan, men nu er han ligesom, nu er de reborn, ikke? Nu er de på den anden side af det. Ja. Og Cudi har også lavet alt muligt, eller ikke lavet alt muligt godt, men har været igennem nogle ting og sager. Og de har sikkert været nede i slappet siden, og kommet op igen og sunget lidt om det. Ja, ja. Både nedsuren og opturen, ikke? Der ligger jo energi i begge dele. Sådan er det. Ja. Ja, det er Reborn. Det er faktisk det største nummer fra pladen. Men jeg kan godt give det ret i, det er en lille smule altså endimensionelt. Ja, altså hvor meget det end skuer i ørerne nogle af de andre ting, så er det jo, vækker det jo mere nysgerrighed end det her, som jo lidt mere sådan jeg kender jo kun absolut perifært til det der med hans altså mentale tilstand og sådan noget, ikke? Og kæder det jo ikke nødvendigvis sammen med en periode, hvor det så ikke har stået så super godt til med vores ven der. Men på den måde er det selvfølgelig interessant at følge de der parallelle verdener, hvordan han er i og uden for musikken, og de to ting, der hænger sammen, men den indsigt har jeg jo ikke. Nej, det er klart. Jeg kan fortælle, at vi skal nødt til lige at købe nogle batterier. Så inden track nummer... Når vi skal købe batterier simpelthen... Ja, vi har ikke flere. Nå, det er godt, Netto, det ligger cirka 100 meter væk. Ja, så det vil være nede og købe nogle batterier. Du kan jo købe juice til i morgen tidligere også, mens du er der. Det gør jeg lige så. Det er godt. Brandvarm tip. Så fik vi lige det med. Okay, vi er tilbage fra et tætbæk, og jeg sværger, at de her slanger får et... Hvad er det, siger? Er du dum eller hvad? Nej, nah, whatever. Er du dum eller hvad? Yes, vi er nede til Reborn. Den var vi lidt lukewarm på. Og nu skal vi høre Kids See Ghost titeltracket. Og det kommer jeg med her. Er du klar på det? 100. Det er godt. Kids see ghosts sometimes. Kids see ghosts sometimes. Kids see ghosts sometimes. Spirit. Around, just moving around. Start that movement. Start that movement. Y'all can move me. This my movie. Well, it took me long enough to rap on this. Strong enough, pay this shit, just gon' give up. Cause Jay just gon' live up to everything that sucks to you and us, never enough. Thought I'd be clever enough to give up while I'm ahead. Don't like being less than any of your competition in any of my professions. So I gotta guess, then I gotta stay the best, man. How we made enough bread for us to put some relish on. I won't relish on the fact I'm vibing on the future. Ultra light building in the building by mutual. Kids see ghosts sometimes. Kids see ghosts sometimes. Kids see ghosts sometimes. Spirit. Spaces and places. Kids see ghosts sometimes. Kids see ghosts. Kids see ghosts. Ja. God sådan... harmoni, der ligger under i den her bass-synth, der hele tiden kører, og uanset hvad de synger, om det er omkvædet eller vers eller hvad det er, så kører det på det samme beat. Mm. Altså, mm. Med noget ko-klokke. Bip, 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 bip. Eller også en eller anden træ, og så også lidt lyd som et træ. Percussion eller noget. Det er sådan en pløk. Ja, træ-percussion eller andet. Ja, det er sådan en pløk. Nå, jeg synes, det er to træben, så slår man det. Det er rigtigt. Ja, ja, det kunne jeg meget godt lide. Ja. Ja. Jeg synes, det er mega næsten om det. Det er meget sådan ret sådan mystisk instrumental, den her, ikke? Jeg forstår ikke det der med kids see ghosts sometime, og at det skulle så være
Gud, ja, det kan man jo godt se et billede på sådan. Ja, måske. Det er op til fortolkning, tror jeg. Ja. Jeg synes, det er mega nice nummer, det her. Det er meget, jeg synes, det er meget sådan, det der hook der, det er meget sådan, det er sådan meget sticky, synes jeg. Mm. Og selvom det er jo egentlig ret sådan lavmældt, er leveret her, jeg er sin, Mos Def, så er det meget catchy, synes jeg. Du kan også se, sådan, nogle af de her sanger lidt mere sådan strømlignet, end nogle af dem, vi hørte fra The Life of Pablo, ikke? Jo, det hænger jo mere sammen, hvor at Life of Pablo, det var både i højre og venstre, og ja. I nord og syd, ikke? Hvor det her, det Life of Pablo var dekonstrueret, synes jeg. Ja. Så er det her mere sådan et værk, der hænger sådan mere sammen sådan i track for track. Ja, præcis. Det er sindssygt fint sådan konstrueret på den måde. Sidste nummer. Cutty Montage. Ja. Klar på det? Ja. Godt. Det er et Kurt Cobain sample her. Okay. Meget også apropos specielle samples, de kører på den her plade. Fight right back in the fell trap, then when on the soul that can hear me holler. I'm caught in the game, see I'm all strapped, and I can't move, and I'm singing lower. Ready for the mission, God, shine your love on me, save me, please. Put the world alone, let me go for so long, and nobody you can hear a word. Everybody want world peace, till your knees get shot in the dome piece. Then you're going by your own peace, hoping it'll help you find your own peace. When she heard the news, I heard her bone deep. Caught with the rifle with the long reach. Just another cycle of the lonely. All growing up in the environment. Hopefully at this time it will inspire me. Inspire me. Lord, shine your light on me, save me, please. Lord, shine your light on me, save me, please. Lord, shine your light on me, save me, please. Both sides lose somebody. Somebody dies, somebody go to jail. Light on me, save me, please. Whoa, whoa. Stay strong. Whoa, whoa. Så var vi tilbage i kirken. Ja, på en eller anden måde i hvert fald. Ja, og det sådan åbnede sig op sådan et himmelske hvælving til sidst, hvor sådan i outroen der blev det sådan mere sådan storladent og ja. Jeg synes det var meget, meget fine sådan lag af de der forskellige vokaler, der var sådan virkede på mig, som om de var sådan mixet sammen hver for sig, ikke? Eller de var hver for sig, og blev så mixet sammen. Det kunne jeg meget godt lide. Jeg synes, det er et rigtig godt nummer der. Jeg synes, Kanye, han excellerer her på det her track. Han er sådan en rapper, altså sådan ret, jeg har lyst til at sige, sådan semi-woke på den her, i forhold til, hvad man ellers hører fra ham, eller har hørt fra ham den her periode, ikke? Det er meget sådan, brækker, woke? Han brækker sådan, du ved, konflikter ned på en eller anden måde, ikke? Altså det der med, at everybody want world peace till your knees get shot in the dope piece. Og så fortæller den her historie om den her unge fyr, der er blevet skudt, og the auntie crying on the concrete. Altså, det er bare sådan meget sådan, på en eller anden måde, pessimistisk syn på, om vi overhovedet nogensinde kan redde os selv fra den her sådan konstante konfliktsøen, der er måske også mere specifikt i USA, ikke? Med gun violence og sådan noget. Og så beder de jo bare til Gud om, at han ikke, please, kan ikke fikse det her, altså Guds forladte land, ikke? Så er meget sådan, altså i forhold til, hvad Kanye ellers går og rapper om og synger om. Ja. Så det her rimelig sådan der, det er sådan småpoetisk og sådan noget. Jeg synes, det er meget godt. Så ikke, jeg synes ikke, han har ramt noget så rent sådan politisk kommentar, siden du ved måske, nogle af sangene på My Beautiful Dark Twisted Fantasy og sådan noget. Det synes jeg er meget godt klaret. Ja, og så nogle af de helt tidligere ting også, hvor han var mere venstreorienteret end han er i dag. Det var... nu er han ikke mere venstreorienteret, end han kan, omfavne The Orange Clown. Donaldo. Ja. Nej, ja, det er rigtigt. Men det var Kids See Ghost. Hvad tænker du sådan i forhold til, nu har du hørt The Life of Pablo og Kids See Ghost? Jamen jeg sidder og tænker på, at det er egentlig utroligt, fordi det er jo ikke fordi, at Kanye er helt ubekendt for mig. Og både på Kids See Ghost og Life of Pablo er vi nu på 27 tracks undgået at høre noget, jeg har sådan hørt før. Ja. Og det er faktisk ret utroligt. Det siger måske mere om mængden af materiale, som Mr. West han har udgivet, ikke? Jeg tjekkede lige, mens du var over at købe batterier, udover at jeg hørte lidt
50 år gammel brasiliansk musik med Milton Nascimento, så kiggede jeg også lige ned over min playlist, og der var sådan nede på en 25. plads, var der Good Morning, men den tror jeg har været der flere år i træk. Ja. Rigtig god. Ja, men det var også mere et pop. Ja, pop-drag. Det var også fra hans store popplade, Graduation. Det var sådan, det var, han gik det, det er den, vi skal høre julen 23, så julen 22 skal vi høre. Ja, det kan vi godt. Graduation. Kan vi godt, hvad vi skal det. Hvis jule, det er et juletema, og Kanye er en gennemgående figur. Jeg fornemmer, du var mere sådan... Jeg var mere med her. Med her, end du var på Pablo. Kan man sige, proportionalt mere med her, ja. Ikke? Fordi der var lidt mere... der var lidt mere takeaway proportionalt på den her, end der var på Life of Pablo. Ja. Var der nogle af de her, du ville add to the playlist? Ej, det synes jeg faktisk er svære. Jeg synes, der var mere... så de tracks, der trods alt var noget guf på... på Life of Pablo, tror jeg, måske mere er, kan finde vej. Mm. Altså, mm. Fra en top 5 til en top 2-3 stykker. Ja. Der synes jeg, det er svært at vælge her, fordi det er... ja, det er sådan det mere... altså, de står mere rent ud fra hinanden på Life of Pablo, fordi der er så meget skrammel imellem, synes jeg. Ja. Kontrasterne er større. Kontrasterne er større, de er til at få øje på. Ja, de ting, som er... fordi de sådan beamer op i et hav af... ja. Det er konstruisme. Ja. Så. Hvad med Force Dimension? Den kunne du godt finde på at høre igen. Det var det med julesamplet. Jo, det synes jeg var meget sjovt. Ja. Jo, jeg kunne ikke lige se, hvor fanden at samplet her var. Det den sidste her, du sagde, der var fra... Det var det der guitarriff. Det var det der guitarriff. Det var samplet af Kurt Cobain. Nå. Eller ikke samplet, ja. Jo, jo, jo. Fra? Fra så Kurt Cobain. En eller anden. Nå. Kurt Cobain-tang. Nå. Rimelig cool, synes jeg. Men det er en lidt mere speciel plade, den her, end nogle af de andre, han har lavet, må bare sige. Hvordan rater du den her i forhold til albums? Sådan, altså tænker du på 1-10? Altså i forhold til Kanye-udgivelser. Jeg synes, det er en af de bedste. Det synes du? Jeg synes, det er top 3 i hvert fald. Ja. Altså det er virkelig det er godt lavet, det her. Mm. Og det synes jeg også, det er meget kort, men jeg synes alligevel, sådan, der sker meget. Ikke? Altså sådan, vi har hørt alle mulige forskellige musik på de her... 23 minutter eller sådan noget meget der. Ja, de knap 24 minutter. Men så efter det her, var der så pause i... Så var der pause i over halvandet år. Så kom den der Jesus is King. Ah. Som jo alle lidt hader. Ja. Måske hun tager mig. Du kan godt lide den. Ja, det kan jeg sgu godt. Altså, ja, det kan jeg godt. Men jeg er jo sådan lidt til sådan noget gospel. Ja, så ja. Det er måske derfor. Alright. Men lad det være det sidste for den her gang. Mm. Det var fint, du ville være med. Jeg synes, vi har gjort, hvad vi kunne nu, ikke? Og håber og beder til Kanye-guden, og at, hvad hedder det, teknikken, den holder den her gang, ikke? Tak fordi I kiggede med, og tak til dig, Anson, fordi at jeg måtte være med til det. Det er hyggeligt. Ja, tak lige måde. Og husk at like og... subscribe. Du er så dygtig. Du er fandme dygtig. Pæsedygtig. Du er pæsedygtig. Det er godt. Vi er en guldfugl. Vi ses lige om lidt igen. Godt nytår. Vi ses ikke. Jeg skal til Italien. Nå ja. Ciao, Bella. Ciao.